Hej, juleglade godt folkens. Så er det blevet den 6. december 2017, og tid til at uddele det 6. shot. Nu er det jo sådan, at vi stadigvæk ikke har fået landet en finanslov. Ja, det er ganske rigtigt. Dagens shitty shot kandidat er ingen ringere end selve statsminister Lars Løkke Rasmussen. Altså, Lars Løkke, helt ærligt, det hele det sejler jo. Ja, det er jo sådan set dine egne ord fra 2013, dengang en rød regering forsøgte på at lande en finanslov. Og som du sagde i Folketingssalen, ja, nu nærmer vi os snart den 1. december. Nu har vi altså den 6. december, og du har ikke med din regering fået landet en finanslov endnu. Men dengang der sagde du, det er ikke fair at sætte dansk politik på pause. Gid det var så vel. Men prøv at høre her, du er altså lidt ude i kaosland lige nu, ikke også? Du er faktisk så langt ude, så du bliver nødt til at invitere den ene part til forhandlingerne, som er nødvendigt for at få det igennem, 90 mandater og sådan noget, det ved du alt om, ikke? Og Kristian Thulesen Dahl er simpelthen inviteret på kaffe på dit kontor. Ja, ja, så kan du lige lave sådan en slam dunk deal, der ligesom du gjorde med Kristian Jensen, da det var tid til at vælge en statsminister, ikke? Det er du god til, det der. Men prøv at høre her, det er ikke i orden, vel, at sætte dansk politik på pause. Dengang sagde du også, det er rimelig uhørt. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det her. Det er noget tjusk, Lars Løkke. Det er noget tjusk. Og du er i den grad kandidat til et shitty shot. Så det er hermed givet. God jul. Hvis altså du ikke skal lave finanslov i din juleferie.